Hej, ledere af Danmarks Bladshuse, vi er Danmarks Revolutionære Brigader. Hen over årene har vi jagtet jer, jeres kampagner af misinformation, og alle jeres misgerninger. Som demokratiets vogtere, er det uacceptabelt, at misbruge stakkels mennesker med løfter om guld og grønne skove. Jeres forsøg på at tie dette ihjel, er et svigt mod alle dem, som blindt stoler på jer, som ledere. Danmarks Revolutionære Brigader har derfor besluttet, at jeres organisationer skal smadres. For jeres følgere, hele menneskeheden, og for vores egen fornøjelse. Jyllandsposten, Ekstrabladet, Politiken, Berlingske og BT. En speciel hilsen til Ekstrabladets Poul Madsen. Nu når du er blevet sladderjournalist og kommer med udsagn som: "Hvorfor lader I ikke de kongelige i fred?" bliver jeg tit spurgt. Da må du se, hvordan det er at blive beglået, filmet og chikaneret, hvor end du sætter din fod. Du og dine ligesindede har ingen steder at gemme jer, for vi er overalt. Vi er jeres terrorister, og vi vil bruge metoder, der afspejler bladhusenes. I takt med at vi optrapper krigen, vil bedraget over for jeres følgere være sværere at vedligeholde. Vi kan ikke bekriges, for hver af os der falder, rejser der sig 10 mere. Velkommen til forsiden. Vi er Anonymous. Vi er legioner. Vi tilgiver ikke. Vi glemmer aldrig.